Her er en gennemgang af nogle af de reaktioner, man kan have efter en erkendelse af, at man har været udsat for seksuel overgreb. Det er meget forskelligt, hvordan man reagerer på den indsigt i sin egen livshistorie. Nogle oplever, at de bliver chokeret, fordi at de havde fortrængt minderne om overgrebene. Nogle bliver meget kede af det og bange for fremtiden. Andre har godt haft en fornemmelse af, at de har været udsat for noget i deres barndom, men har ikke rigtig kunne sætte fingeren på, hvad det egentlig var. Der er også mange, som godt kan huske de overgreb, de blev udsat for. Få flashbacks og er fyldt. Og det fylder meget i deres bevidsthed og i deres hverdag. Andre igen, de er så påvirket af de seksuelle krænkelser, og den belastning, det har været at være i så presset en situation, at de er deprimerede. I den modsatte ende af skalaen er der også mange voksne, som lever et ganske almindeligt liv, fordi de har lært, hvordan at de håndterer situationen. Det er der, vi gerne vil støtte dig til at komme hen, hvis du ikke allerede er der i forvejen. Kan du genkende dig selv i en eller flere af disse beskrivelser?